Kunne du også rigtig godt tænke dig at være med i en tonsintro? Ej, oh my god, det vil jeg bare mega gerne. Det eneste, du skal gøre, er, at du skal uploade en video på YouTube, hvor du skriver hashtag tonsintro. Og så skal du bare lave en eller anden grineren, hvor du siger for eksempel subscribe til Tonse, eller en eller anden grineren brug kode Tonse i Fortnite item shop. Det kan være, du sidder og danser, det kan være, du sidder indgame og laver en anden grineren. Det er helt op til dig. Du må også gerne være sammen med dine venner med at lave det. Og så har du måske mulighed for at komme med i den næste tonsintro. Ellers noget video. Hej allesammen, velkommen til den her YouTube-video. Dag! Der spiller vi altså, hvad hedder det nu, om penge i Zone Wars og i Boxfight med fans. Først tager en Zone War, og så tager vi en Turtle Fight-agtig-ish. Følg med og se, hvem der vinder penge. Er det mig, eller vinder fans der faktisk penge denne gang? Husk og selvfølgelig også at like og smide et kæmpe stor fed sub. Eller det er faktisk modsat, I skal lave et kæmpe stor fed like, og I skal huske at sub. Og selvfølgelig husk at bruge kode Tonse. Nyd videoen. Og det er den første, der vinder 3 i streg. Når den samme person har vundet 3 gange, 3 gange, skal vi sige 3 gange, så kan det være, at vi siger 40 kroner. Zone Wars og en Boxfight, så vi kun kører 2, sådan der, okay? Så når man har vundet 2 gange i streg, i hvert fald i Zone Wars, og i Boxfight, så er det den, der har flest kills. Følg med mig, veninder. Hvorfor sidder jeg stok op i en mand? Jeg har mit hoved op i numsen på en. Det var lækkert. Vi mangler en, eller hvad sker der? Eller der er bare en, der ikke... Den der kommer til at disconnect. Vi venter, vi giver autostart. Den samme, der vinder 3 gange i streg, er lige med vinderen. Held og lykke til alle jer derude. Det får jeg i hvert fald brug for, når jeg er med. XD. Jeg håber ikke nogen, der fokuserer mig. Det er altså om 40 hele crowns. Må jeg gerne crack sådan? Må jeg gerne crack personer sådan der, eller hvad sker der? Et kill på Canalis til Tonsis. Ej, jeg ikke bliver skudt i. Jeg kan lige amok med den der i stedet, eller hvad? Åh, jeg har highgun! Nemt. Og hvis det er mig, der så vinder, så er det så mig, der vi holder pengene selv jo. Nu er vi i en krisesituation. No, så har jeg ikke flere mats. Og vi har Milo Bøjer med. No way. Man kan vinde 40 kroner her, og så kan man vinde 40 kroner i, så vi skal spille Boxfight. Eller den første, der har vundet 3 gange. Og den første er Milo Bøjer. Hvem ringer en Milo Bøjer? Lille hackersvin. Vi har fundet de første 16, så vi skal finde de næste 16 efter. Ja, no way, jeg har faktisk 2 high, og så... Jeg vinder ikke engang, men det var fordi jeg ikke havde flere mats. No way, jeg tror det var Milo det der. Oh. Hvorfor vil du dræbe mig? Hvorfor vil han gå lobby mod? No way. Ja, det var Milo, jeg gjorde vold low. Jeg skulle bare køre på ham, man. Da vi spækker Milo her. Milo er ham, der vandt en gang allerede. Der bliver sendt nogle bills afsted. Der er nogen, der spørger, om man kan tabe noget. Man kan ikke tabe noget. Milo har stabilt, varmt aim. Mister lige et skud. Oha. Oh, skider på ham. No way. Så er det, fordi han har bedre shotgun, og skider på Milo. Så der bliver nye vinder nu. Milo er ude af spillet. Let's go, Emil. Alle har en chance for at join næste swags. Hackersvinet. Han er ikke helt hackersvin. Han er ikke på controller, Milo, ved jeg. Ham her kunne godt lide hackersvin. Han skyder ikke med sin controller lademaden. Oha. Okay, så har vi ham, der dræbte mig faktisk i en final. Og han dør. Og den næste person, der vandt, var... Hockblock. Hookblock. Hookieblock block nok. Og det handler som sagt at få 3 i alt. Okay, jeg er varm nu. Jeg cranker for high nu. Så er det nu, Johnson. Han giver sig ikke ham her. Han valgte altså at dø til zonen i stedet. Nu går vi langt fra... Oh shit. En connect er der. Jeg har ikke ret mange mats selv. Så lige passe på med nogle af de her rotter her, der prøver at gå ned på mig. Vi chiller. Jeg har ikke ret mange mats.
Hvad er så, se om jeg kan finde? Vent, der er actually... Jeg dræbte Hootbug! No way, og så har han en grenade launcher. Ej. Hvem var det? Hvem var det, der vandt? Kan vi lige få en confirm på, hvem der vandt? Var det ham der? Det var Knæ. Ja, det var Knæ. Boxer af fish. Ud af en fish. Er det mig, der har igen? Okay, nu har jeg den her runde. Jeg har den her runde der, boys. Det er altså helt trihard i dag på Canalus. Jeg ser her, hvor jeg kan få et kill. Der er ingen, der vil vælge at gå fuldstændig loco. Au. Jeg hader dem, der griever for mig. Så holder han den bare, man. Der er no way. De står bare camper med deres. Oj, Milo vinder. No. Milo vinder ikke. No. Kan det være en ny en, der vinder den her gang? 30 damage charge. Oj, jeg tror, det er Hookblock det her. Hookblock, han vandt. No way. Hookblock, han har allerede vundet 2. Hvis Hookblock vinder en mere, så har han vundet 40 kroner, chat. Så det er... Gammel flamespiller melder sig på banen. Så hvis I er helt klogt, chat, så skal vi ikke lade Hugo vinde det her game. Bare please sig, bare lad mig få hej her alene lige nu. Nej, det får jeg virkelig ikke. Jamen altså, jeg blev skidt på. Jeg skal lade være med at gå for high lige i starten, fordi folk jumpatter bare derop. End stream. Ja, jeg blev godt nok lige skidt på. Okay, controller aimet. Og imens han prøver at kontrollere en. Han går altså fuld loco her med 30 damage. Han har varmer mere. Fuld viki i det hele. Og tager lige lidt damage. Okay. Og umuligt ham her, han ikke har vundet nu. Han er helt varm ellers. Vi har Hookblock, som har vundet 2 i streg lige nu. Er det ham, der er i live, eller er det Milo? Jeg kan faktisk ikke lige helt sige det. Det var Hookblock, der dak lige Milo der. Hookblock, han kan faktisk vinde de 40 kroner nu. Og Hookblock døde faktisk. Og det blev 30 damage første gang han vinder. Holy moly. Okay, vi går ikke for high nu. Nu går vi, spiller vi den safe her nu. Går han lige for lidt safe her. Jeg tror det der, det er Milo, jeg lige skyder efter. Det kan kun være Milo, ja. Der er stadig en på high. Har man ikke lige helt fået ned endnu? Nu bliver jeg fokuseret her, fordi han ved det er mig. Tror jeg. Nej, han går ikke efter mig helt endnu. Men altså, så løber han hernede, man. Er Hookblock stadig i live? Han har 17 kills, han har mere 30 pump damage, han er jo helt varm. Hvor finder han alle sine kills henne? Det ved jeg fandme ikke. Man skal sådan klikke på tingene, Milo.
kan han mod sin anden sejr. Hublok dør der. Jeg tror, vi ser 30 damage charge. Han vinder sit andet game lige om lidt. Og så har vi altså to mennesker, der er en runde fra at vinde 40 kroner på Canalis. Han har stadig match. Han går altså for den sikre sejr. No. Choke incoming. Ah, den anden kommer ikke ind. Easy win for 30 damage. Okay, to styks med to wins. Okay, nu tager vi lige os lige sammen her, okay? Hallo? Hvorfor fik jeg ikke? Det er Milo det her. Jeg tror bare, jeg går ned. Bare stå og give min chancer selv. Jeg kan ikke skyde med shotgun. Chiller lidt i zone her. Vi skal bruge et eller andet kill for at få noget loot. No way. Jeg fik ikke nogen hans ting med. No way, der er det Milo. Og 30 pump damage vinder, fordi Milo han jeg kunne ikke komme ind. Okay, hvem er 30 damage charge? Han vandt lige 3 i streg. Vandt han ikke lige 3 i streg? Der er faktisk no way. Mens vi finder ud af det, så laver vi en ny kode. Og denne gang, så er det inde i, hvad hedder det nu? Så er det inde i boxfight. Det er det turtle fight. Den med flest kills efter turtle fighten har vundet. Så det handler om at få flest kills den her turtle fighter. Så en kæmpe stor. Okay. Det var sgu ikke så godt. Jeg kan reloade mit våben her. Han tør ikke åbne ham her. Ah, men så venter han på en til min højre imens, altså. Mit aim. Mit aim, og så bliver mit. Åh, nej, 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 nej. Gratis kill, gratis kill. Vi skal lige se her, min sens. Jeg ved ikke, om min sens er for hurtig. Kan jeg ikke lige på 100? No. No, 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 no. Der er no way, han får lov til at tage mit kill sådan der også. Åh! Jeg løber bare ind i en clusterfuck hver gang. Okay, måske skal jeg bare gå på en ny strat og bare holde AR i bunden. Nå! No. Jeg dør til det samme skin der hele tiden. Jeg løber bare ind i ham. Shit on. Reloader lige her hurtigt.
Han går op og pickaxe mig. No, no, no. Ah, men så er der nogen, der tager mine kills. Men det er ikke ham der, Maddie. Det er ham der, der hedder Bane Band, der skal sende jo. Det var ikke ham der var det jo. Der er actually no way. Der er allerede en ved 25. Nu holder jeg også bare AR i bunden. Jeg skal bare holde AR i bunden, det har jeg. Okay, nice Maddie, jeg finder ud af det her efter. Ej, de står bare og spammer med sin AR. Nå! Morgan og L2. Jeg caller, jeg synes, at folk bare AR spammer. Ej, og så kommer der en ny en. Hvor er de henne? Er der en her? Jeg prefire. Så, er det, så gider han ikke engang åbne på mig, altså. Hvad fanden er det for en lille hund? Giv mig det free kill. Åh! Oh. Hvor lang tid er der tilbage? Der er stadig 2 minutter og 50. For at se hvem der vinder. Og stillingen er lige nu 1 med 42 frags. Hvad? Hvor meget? Er han L2 eller hvad sker der? Okay, tonset L. Jeg skal bare holde af jeren i bunden. Jeg har fundet stratten. $200 igen. No way. Jeg har 4 liv. Nej. Er der en hernede, eller tror jeg?
Gratis L2 frags. Jeg kan lige sådan noget 3 streg eller sådan noget easy clap. Bum. Ej, blev jeg lige skudt i ryggen også imens. Der er 1 minut tilbage. Nej, altså hvor ikke han killet. 54 sekunder tilbage. Og jeg har 28, og han der ligger nummer, der har 53. Jeg tror ikke han kan froze sin sejr. Der er legit no way. Hey, flames are rubbing. Oha, shit ordnet. Oh, movement. Og jeg tror, at der er 11, 10, 9, 5, 4, 3, kom så, Tonse! Kan jeg lige få et sidste kill? No! Og det her, det blev 2 trash for me med 58, 10 kills ned til nummer 2, vanvittigt arrangement. Tusind tak for jer, som så med. Husk at bruge kode Tonse. Hey. Du skal bruge kodtonse i den item shop. Du skal bruge kodtonse i den item shop.